Nu skal det handle om e-bøger og KDP Select og det bonussystem, man har adgang til, hvis man melder sin bog ind i KDP Select. I Danmark bliver der ikke solgt ret mange e-bøger, og derfor kan der godt være en tendens til, at man sådan tænker, okay, skal man udgive sin bog som e-bog også, når man uploader den som paperback, men det skal man. E-bogen er en fantastisk mulighed, fordi der er virkelig mange Kindle læsere, og det her gælder altså både i USA, men også i Tyskland. Det gælder både på romaner, men bestemt også på børnebøger. Jeg ved godt, at vi i Danmark ikke har Kindle, men det er altså rigtig, rigtig vigtigt, at du udgiver din e-bog også. Og når du allerede har din fil, er det ikke særlig svært at omdanne og få denne her fil, som der kan blive uploadet som e-bog. Og det er også noget, jeg kommer ind på lidt senere. Nu vil jeg bare lige fortælle lidt om KDP Select. Hvis du tilmelder din bog herinde, så har du hvert kvartal 5 dage, hvor du kan give din bog væk gratis. Og det har jeg altså oplevet, at det booster rigtig meget salget. Fordi når man lægger sin bog op gratis på den her måde, så er der rigtig mange, der køber den, fordi den er jo gratis. Men der er rigtig mange, der læser den. Og det hjælper jo, fordi det betyder, at din bog automatisk vil få flere anmeldelser. Og som der også står her, Amazons algoritme kan ikke se forskel på, om den er købt eller den bare er downloadet. Det tæller som et køb, og det betyder bare rigtig meget for din bog. Og selv bøger, som i virkeligheden er lidt druknet, og der er gået over 30 dage, så i det næste kvartal kan du så give bogen igen gratis, og så vil der så være nogen, der downloader den, fordi den er gratis, og måske giver dig en anmeldelse. Så 100% ja, du skal have lavet en Kindle e-bog. Ja, her nævner jeg så bare en række yderligere grunde til, hvorfor du bliver nødt til at udgive en e-bog. Også der er jo det, der hedder Kindle Unlimited, hvor brugere bare kan læse løs af bøger. Så og ja, det er nemt at lave, og det skal du bare have lavet. Når man udgiver sin Kindle e-bog og smider den, gå ind i det her KDP Select og har mulighed for at give den væk de her 5 dage om hver 3. måned, så kan du også kun udgive den her. Så du kan ikke, kan man sige, have din e-bog her og så samtidig udgive den i Danmark. Du giver ligesom e-bogen til Amazon. Men har du sat din bog ind i KDP Select, har du mulighed for at få en del af den kæmpe fond, der hedder KDP Select All Star Bonus. Og det er noget, jeg lige kommer ind på i det næste. KDP Select All Star Bonus system er et system for alle de bøger, altså e-bøger, som er en del af KDP Select. Og det egentlig gør, det er, at hvis der er rigtig mange, der har læst din bog, så vil du få en bonus. Og altså jeg må indrømme, første gang jeg fik den, der blev jeg sådan lidt overrasket. Men det var simpelthen fordi, der var så mange, der havde downloadet og læst den her gratis bog. Så man kan sige, man giver i virkeligheden noget væk gratis, men man får i den grad en bonus tilbage. Jeg har modtaget den her bonus 14 gange. Jeg har været inde og tælle på det siden 2023. Og det er primært på The Shark That Only Wanted to Eat French Fries. Men det er bestemt både på den engelske, men også rigtig mange gange på den tyske. Fordi igen, der er mindre konkurrence i Tyskland. Det man får, det ligger som regel mellem 150 og 300 USD eller euro hver eneste gang. Så det er der altså rigtig mange penge i, den her bonus. Så
Jeg kan varmt anbefale, at når man har lavet sin e-bog, smid den ind i KDP Select, giv den væk 5 dage gratis, sørg for at gøre det konsistent hver tredje måned, og så er der mulighed for at tappe ned i denne her massive bonus, som Amazon faktisk vælger ud hver eneste måned.